Thomas, kan du ikke huske, da jeg viste den der opudstændelse med Cam 1, der var helt fucked, og Cam 2, der var sådan en lille kamera, der lavede 10 gange så gode billeder? Nej. Ved du hvad, det her det kan hun lige så godt glemme, for jeg skal ikke filme med sådan en lille kamera. Færdig slut. Det må du selv om. Så kan du bare ikke filme i dag. For den anden, den bliver ikke god. Så tager vi lige med. Færdig slut.